van je kracht al. Hænger slapt som et vortesvinds hud. Men prøv trods alt og hør efter. De guldkorn jeg her slipper ud. Jeg ved I er dumme kujoner, der følger den gunstigste vind. Men det her gælder konger og troner. Sæt os her, og den sag trænger ind. Gør jeg klar til at tage mod et tilbud. Gør jeg klar til en stor sensation. Hver mellem vi griner mod skrålende tider. Og hvor kan vi brige? Vent, der kommer mere. Det giver nok en dønning, men I får belønning, når jeg endelig har fået min ret. Og nu uretten er gjort til nat. Til kongens død. Hvad? Er syg? Nej, fjols. Vi myrder ham og simper mad. Vel, hvad skal vi med en konge? Ikke konge, ikke konge. Lalalala. Idioter, der skal være en konge. Jamen, du sagde da. Jeg skal være konge. Hold jer til mig. Og I skal aldrig mere sulte igen. Ja, sådan. Det er klart, at jeg til gengæld forventer, at I ordner et småting for mig. Der guldstøv på fremtidens veje. Følg med, hvis I selv stiler højt. Men jeg vil nu godt understrege. Uden mig får I ikke en døjt. Så gør jeg klar til århundredes magtkamp. Gør jeg rede til højforræderi. Usynlige længder, de stedeste renter. Jeg planlægger fra bunden, der I ligger grunden. Så jeg griber magten for æren og akten. Og endelig forvist mit geni. Jeg vil i de planer, jeg har.